Forestil dig dette. En helt almindelig eftermiddag beslutter du dig for at rydde lidt op under din gamle træveranda. Men det, du finder der, sætter hele nabolaget i fare, så alvorligt, at myndighederne straks sætter dit hus i karantæne. Det var præcis, hvad der skete for Vandama, en 73-årig indoneser. Den dag, som om skæbnen selv trak i trådene, besluttede Vandama at gøre rent under den gamle veranda. I det svage lys, der sivede gennem træplankerne, stirrede han pludselig direkte ind i noget uhyggeligt. Hundredvis af mærkelige æg, klemt sammen i den mørke jord. Nysgerrig, men også nervøs, tog han billeder og sendte dem til sin nevø, som arbejder med dyrebeskyttelse. Men selv han var målløs. Ingen kunne identificere disse mystiske æg. Dagene gik, æggene begyndte at ændre sig. Farven skiftede fra ren hvid til cremegul, dækket af mørke, mystiske pletter. Og som om det ikke var nok, dukkede endnu flere klynger op, glidende mellem bjælkerne og dybere ned i jorden. Så eksploderede situationen. Myndighederne ankom iført fulde beskyttelsesdragter, kameraer og prøvetagningsudstyr. De samlede forsigtigt prøver, men i det samme opstod der små revner i skallerne. Bevægelse. Inde i æggene. Spændingen var på sit højeste. Hvad gemte sig derinde? I det øjeblik de første små væsener brød igennem skallen, råbte eksperterne en ordre. Evakuer huset med det samme. Dom. Det var ikke almindelige æg. Det var kongelige kobraslanger, en sjælden variant, næsten umulig at genkende med det blotte øje. Over 200 giftige unger, farlige fra det øjeblik de blev født, begyndte at sno sig gennem hele huset og haven. Reptileksperter brugte 3 hele dage, med tænger og fuld beskyttelse, på at fange hver eneste en. Til sidst konkluderede de, dette var et af de største reder af kongekobraer, der nogensinde er fundet i et beboet område. Hele ejendommen måtte behandles for at forhindre, at historien nogensinde gentager sig. Men vær ærlig, hvis disse æg lå skjult under dit hus. Vil du ikke allerede være flyttet?